til Lyngby Satan, hvor solen altid skinner hjemsted for Lyngby Boldklub. Dagens kamp i Ligesætten spillerum lige om lidt til AB. Der er 5 kampe ved siden af os her kl. 15, og det er Tisted mod Hvidovre, det er Følge mod FC Roskilde, Kolding mod Falster, Viborg mod FC Fredericia og Næstved mod Silkeborg. Dagens kampsponsor er også hovedsponsor i Lyngby, det er nemlig Schaumann. Schaumann-koncernen beskæftiger sig med ejendomsinvestering og ejendomsudvikling i Danmark og udvalgte områder af Europa. Og Schaumanns kort er en til bedste tidligere på dagen, der spillede Lyngby's uendehold hjemme mod